Halløj, og velkommen til. Forhåbentlig sidste dag uden facecam, måske. De siger, at det skulle vist blive lidt køligere igen, så jeg kan snart holde til at sidde med facecam. Ja, i dag der spiller vi med Billin og Duo, og det gik okay. Altså, vi kom langt stort set hver eneste game. Vi døde ikke rigtig op spawn eller noget som helst. Jo, en gang måske. Men ja, så vinder jeg det også lige med et lille no-scope. Ikke sådan et vanvittigt 360 her cool no-scope. Men det er stadig et no-scope, så altså... Det er da lækkert. Det er det da. Så ja. Hvis I lide den her video, smid meget gerne et like. Abonner på kanalen. Løb så kæmpe stor pris på. Lad os bare komme i gang. Nå, hvordan spiller man det her? Man diver ikke på shift. Eller control, eller hvad man gør. Nej, det gør man heller ikke i forgårs. Nej, det gør jeg. Jeg gør det på shift. Jeg grabber jeg. Ja, jeg grabber med musen. Det er sådan normale mennesker. Jeg grabber både med shift og musen. Nej, okay. Når jeg ikke synes, jeg grabber ordentligt med min mus, så prøver jeg med shift. Nå, så bare spam begge to, så der står jeg ikke for, man rammer. Ja, det er faktisk meget. Ja, baby seahorse. Baby seahorse. Ej, det klinger lige så godt. Hvad hvis lige chill out? Åh, den der er en, der kaster nades. Bare lige. En nade. Åh, det bliver ramt af. Trevi skudt. Han er lov. Spise nogle bananer først. Det kan du også. Der er også. Og æbler der. Så nu tror du spiser mere grøntsager, end jeg har i år, faktisk. Sådan i virkeligheden. Er jeg nok død af fall damage? Ja, okay. Ja, mine reflekser, de sidder sgu ikke helt lige nu. Så kan man. Og skal lige reload her. Edit! Ham du ham? Ja, nej, her. Der er en masse skørt. Han død. Ja. Hej. Og jeg trykker for hurtigt på de rigtige knapper endnu. Skide godt, det gør jeg. Ja. Hvorfor kommer jeg ikke frem af, hvis jeg trykker på E? Nå, ja, det er nok derfor. Ja, ja, det er yes. Godt, vi skal jo lige varme op. Ja, det skal vi. Kæmpe meget varme op. Det ligner en AI. Han er i hvert fald cracked. Ja, han er kæmpe godt. Han har 20 HP. Ja, ja. Wait, nej, hvordan er han ikke død? Hvordan er han ikke død? Er han match til os? Han har 203 demmer. Fordi så siger, der er nu noget parkeret en helikopter her, det er mig, det er mig, der gør det. The brain. ja. Det kunne gå rigtig galt, det. Han havde... Han kits. Nå, okay. Havde han også keycardet? Det lader jeg ikke lige mærke til. Der kom en storm. Ja, hun nyder under dig. Nå, fuck. Åh, hun er i min box. Awkward. Ah, det var det, jeg ikke havde. Og det der skin. Jeg tænkte, hvad fanden var det for skin hernede om den anden? Den ser man faktisk aldrig bruge. Kommer en bil ved os. Nej, fuck, fisk op. Åh, min gutsen. Han er mere fuldt skørt igen om jer, eller hvad? Nå, det er decoys. Found one. Okay. Jamen, han er meget lille. Jamen, han er meget lille. Overlev mit HP. Alt under kontrol. Alt under kontrol, ligesom det plejer. Han nåede lige for at se sig over det. Oh, you bitch. Kæmpe 34, nice. Jamen, han er død. Bidip. Og han havde 4 floppers. Yes. Der var han. Back ham den ene. Ja, jeg har ikke noget at med. Jeg kan ikke gøre noget. Han, leg med mig. Ja, jeg kommer. Ja, jeg fik det. Tak. Har de noget at bygge med? Lån, fattig vel. Hov, jeg havde ikke en tag. Fuck, jeg havde ikke en tag. Ej, det var det. Nå, ja. Jeg har nogen spæt, så bare få mig op. Hej, ikke Heili. Hun var også. No. Åh. Oh. Åh, fuck, ind i kornet. Så et andet hold ind i kornet. Kom her med, jeg har... Ja. Han er bare... Ja, fuck, han er meget healing. Okay. Jeg er ikke rejt med, at hun sad i... Og han døde så også der. Ja. Det der skin, det tror jeg, det jeg har set AI mest med. De har altid den der, og så har de samme vinger på. Ja, det er rigtig mange med det. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg går lidt. Jeg vil rigtig gerne have hende, men hun er expensive. Hun er i sådan en pakkevogn, ikke? Nej, var det ikke hende, der power? Jo, i sådan en dark udgave.
Nå jo, men jeg bare kan have den originale. Nå, ja. Jeg købte den grønne style kom, den er mega fed. Ja, men hun koster fucking 2.000. Ja, ja, det er sådan, hvis det er skin, der er udgivet nu, så jeg er det ikke. Jeg synes, hun har været lidt andet nok. Ja, måske. Ja, ja, ja. Ja, det er ret nok. Så er det mange, noget. Altså især også Love Range, jeg havde fandt været blå. Ja, det er rigtigt. Han var jo mega nice dengang, fordi man fik vinger, så derfor alle folk ja, købte ja, ham. Ja, nemlig. Og jeg var så sur, at jeg ikke havde råd til ham, for han kostede 2.000. Jeg bare vingerne. Ja, der er en med mig. Jeg kan høre skud. Jeg ramte en. Get in! Jamen, det er nogen af dem! Hvad? Hvor er hitboxen henne, når man skal bruge den? Jeg troede, ja, det er rigtigt. Du plejer at være grænte. Jeg stinker lige. Okay. Jeg nok ramte den ene. Cracker den anden også. Så. Okay, ja. Hvor er der Marauders? Jeg tror. Nok hende. Tetris Dragon. Ikke Tetris Dragon. Tetris Dragon. Jeg mangler lige T. Ramt den 21. Ramt. Cracked. Cracked er knocket. Wait. Hvor er den her? Oh. Ja, hold lige med mig. Ramt 20. Død. Ramt ham 140. Jeg vil så skulle ud af hans ven. Jeg rammer... Ingen penge! Ah, fuck! Han har... Oh. Og du brænder. Jeg har ikke liv til at brænde. Du har ikke rigtig liv til så meget, faktisk. Ej, kom igen. Han er... Jeg fandt bare flygt, mand. Ja, han var den nakken mig. Han har 16 HP på det tidspunkt. Ej, jeg fandt meget på mig, mand. Gamer. Han er skjold. Jeg rammer ham 24, men jeg går grønt her. Hvor blev ham her i? I hovedet. Hvor er det der, ikke? Åh, jeg skal bare ramme sin pistol. Okay. Okay, show off. Jamen, hvad skal man bruge sigt? Man må ikke sigt, man skal bare hoppe og skyde. Au, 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 au. Ligesom i går. Au, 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 au. Ah, den. Jeg kan bare kende her shotgun. Ja, den lægger ofte den shot. Okay, tag den der i stedet for den anden, den virker ikke. Men der er lige den der tag, der er ude i stykker. Ja. Hey babe, wanna ride? Nej, ikke du kalder mig det der. Okay. Men jeg kan jeg tage den bare selv så. Du nok ikke spillet det der Mujaffa-ting der, har du? Det ved jeg ikke, hvad. Nå, sådan noget meget populært. En eller anden bilspil, så sådan en... Hej smukke piger, vil du med ind i Mujaffas BMW? Oh my god, ad. Og så valgte man godt at klare sig, så kunne man få penge, og så kunne man købe et kamera. Sådan bag i bilen. Mhm. Til når at han havde piger med op at køre. Oh my god. Og så sådan, hvis man ikke, så skulle man skaffe kondomer. Og så hvis man ikke havde... Åh, skrid, du har ikke noget gummi. What the fuck? Det er på DR. What? Okay. Ej, der er gået glip af noget. Der er en eller anden der. Jeg kan ikke løbe væk fra en pickaxe fight. Hvad er det for noget? Det ramte overhovedet ikke min skærm, det der. Men, Wait, det er pusher 2 eller noget? Oh. Så kører vi ligesom igen. Jop. Altså hver eneste game har været skuffet, men som har vi overlevet spawn hver eneste gang, jeg ved ikke. Ja, jeg ved det lige. Det er imponerende faktisk. Ja, yeet. Peace. Tak. Okay, han har den. Han. Ja, han kommer... Nej, okay, det andet havde meget lige omkring. Pistol. Og det har han også fået, okay. Fuck. Ej, men okay, jeg er nok død. Mm.
Stop, jeg er ikke død. Jeg ved ikke hvordan. Okay. Der blev jeg det livet. Så er 3 mand ud på lagmanen. Nå, fik den ene. Jeg vil gøre lidt det der, mange tak. Han havde fandme en guldsnipe som det eneste, den her bot her. Jeg ved ikke, hvad de laver dem her. De har ikke noget våben. Det havde han. Han havde en charge sammen med hans ven. Au, han ramte mig. Sådan! Don. Hvad er det her? Krald? Yeah. Ja, der er både en skraldspørg og en skraldsæk. Ja, jeg er sækken. Ja, det er det. Du er en pige, så du er sækken. Jeg er... Kat. Bare en spænd, ja. Kunne du høre mig dybt? Okay, jeg dybter sammen med. Tag lige den der. Okay. Tag den der. Og kan man få droppet til at lande på ladet, så kan man nok ikke. Okay, ramme han der. Så kører vi! Awww! Kunne ellers være lidt nice. Vi sneaker op på dem. Du tror også, det er dejligt, at man gør det her. Kæmpe sneaky! The bitches here! Ramp den begge to. Den ene røde storm, tror jeg. Har den ene siddet på mig? Hvad fanden? Ja, hende hun er vige. Den har ikke død af mere. Nej, han den her mand lå. Jeg rammer ingenting, jeg ved ikke, hvor skud han er. Han er død. Nå, skal vi lige til reboot-banen og køre væk? Det kunne være lækkert. Lækkert. Det kunne stadig være sjov game mode, man kunne køre rundt mellem respawn-banen. Ja. Jeg er efter dig. Okay. Det må du godt. Helikopteren må ikke. Ej, de fejler. Okay. Noget andet. Noget andet. Lige per... Ja. Jamen, man ved jo ikke, om det er en dreng eller en pige, så man skal ikke være diskriminerende. Nej, så derfor vil man sige den. Ja. Altså den. Den er altid en sikker vej. Ja. For det er ikke diskriminerende. Nope. Jeg er inde i den lige nu. What the fuck? Så den leger vi ikke nu. Nu sig mig, den her bil, den skal til reparation. Jeg skal til syn. Ja, det skal den også. Hvad fanden skal... Okay. Det er en laser herovre. Hvad er han i min bog? Tag lige en flopper her. Og noget healing. Der er en cracket. Åh, han er kæmpe laser den ene. Jamen, den er cracket også. Om øverst, han er 1 HP. Han er hvid. 40-60 hvid, tror jeg. Lukket ham her. Den anden er laser ikke. Ja, han døde for limits. Okay, godt. Så der er lige delivery på loot til dig. En chok. Vil der egentlig puske herovre ved siden af mig, tror jeg. Hvor kan jeg ramme ham her? Ja, der er stadig en her. Det har ham med launcheren. Okay, han stikker bare til tal af. Jeg leger med noget helt andet her. Kom ind. Nej, jeg har ikke fået skud. Jeg har aldrig nogen skud, mand. Han skal bare op ham der. Hold da. Han kom til at overpeak lige om lidt ham der. Han vil meget gerne snipe en af os lige med. Har du en sniper? Jeg er en runding. Jeg har 100. Hvordan fanden var det der ikke i hovedet, dommer? Kan jeg få en vare på dem? Jens! Så sidder jeg bare her, og så tror han, der ikke er nogen her. Han er selvfølgelig chok. Og så går han ind i stormen af en eller anden særlig grund. Han kan ikke finde at bruge den der. Okay. Okay. Det var noget skuffet. Jeg rammer ingenting. Ej, der er ikke musik på den der. Nej, det er... Okay. Det er jeg ked af med. Jeg tror ikke, du er, for jeg er så ikke skudt. Ej, det er rigtigt. Ej, det føles også godt. Men det er også lidt synd, når det sker.